Jeg synes, fængslet er fuldstændig fabelagtigt. Det giver virkelig noget helt, helt særligt til konferencen, at man veksler mellem de forskellige rum og de forskellige settings, der er. Det med at komme rundt i små kringelkroger og andet end bare sidde i din sædvanlige konferencesal, og er virkelig noget, der også får os til at tænke nyt og anderledes. Det giver rigtig meget med det her totalteater, som der er her. I og med, at, kan man sige, at det her det er jo sådan lidt en meget almindelig, traditionel konference, så er det faktisk meget rart at blive taget ud af sine almindelige vante rammer og sat ind i nogle helt anderledes nogle. Det, der er unikt, det er kombinationen af både store og rummelige konferencefaciliteter, og så de muligheder, der er for at prøve noget, som er helt anderledes, og som er faktisk ikke slet ikke er bygget til at være konference. Og så snakker man lige om, gud, så du også ham der i spændetrøjen? Ja, det så mærkeligt ud. Altså, det der med, at man får et eller andet fælles, som bliver noget særligt, som man så taler om. Det synes jeg i hvert fald gør noget for hele netværksdelen.